Hej, mit navn er Elisabeth, og jeg vil gerne læse et digt op, som jeg også læste op til Poetry Slam for ikke særlig længe siden, hvor jeg fik andenpladsen. Og det her digt læste jeg op i anden runde, hvor jeg fik højst point. Så det var ret fedt. Det er på mode at være sig selv, hvis du en anden bliver udstødt. Det er på mode at være som alle dem, der er sig selv. Dog er den, der i sandhed er helt sin egen, ikke som dem, der er sig selv, der bliver han den, der er tilbage. Det er på mode at være klog, hvis du er dum, bliver du udstødt. Det er på mode at være som alle dem, der er kloge. Dog er den, der i sandhed er vis, ikke som dem, der er kloge, der bliver han den, der er tilbage. Det er på mode at se godt ud, hvis du er grim, bliver du udstødt. Det er på mode at være som alle dem, der ser godt ud. Dog er den, der i sandhed er smuk, ikke som dem, der ser godt ud. Der bliver han den, der er tilbage. Tak.